Hej og velkommen tilbage. I dag har jeg en 45 minutters lang yin yoga video practice. Det vil være vi vil komme igennem hele kroppen igennem de her 45 minutter og starter i en siddende stilling. Det kan være en god idé, at du måske har en tæppe og en blok med, hvis du har derhjemme. Og ellers så må du gerne finde din siddende stilling, så du mærker, at du lige sidder godt. Så lad os prøve til at lukke øjnene en gang, når du er klar. Og så finder en god stilling for begge dine arme og dine hænder. Så du kan give lidt med slip i skuldrene. Bare lige mærker din vejrtrækning her. Indånding og udånding. Og når du er klar, så kan du lige så langsomt begynde med til at komme ind i din første stilling her i dag. Vi starter i vores barnestilling, så du må gerne tage knæene godt ud til hver side. Så du har plads til at komme frem med hele din overkrop. Strækker armene langt frem foran dig. Og så med næste udånding begynder med til at lade hele din overkrop smelte lidt dybere ned i matten foran dig. Og til at lukke øjnene igen, når du er klar. Og så se herlig igen, mærker din vejrtrækning. Måske mærker du din vejrtrækning helt på bagsiden af ryggen. Indånding. Og udånding. Begynder med at tage lidt, hele din krop bliver lidt tungere. Trækker lidt dybere ned i hoften. Lyskende. Lige giv dig selv en moment til at blive her. Langsomt tager den sidste dybe indånding. Og en lang og dyb udånding. Så finder du din vej hele vejen tilbage igen. Ud af din barnestilling. Kommer op på alle fire. Så på den næste indånding begynder med at tage sveje ned i din lænd og
Og på den næste udånding kommer hele vejen op mellem skuldrene. Presser hænderne godt ned i måtten. Et par gange her, så dyb indånding. Og udånding runder igennem rygsøjlen. Så lige mærker den her bevægelse igennem hele din rygsøjle, skuldrene, nakken. Så vi lige varmer lidt op til den næste stilling. Den stilling vi skal komme ind, der skal vi bruge cirka hoftebreddes afstand mellem knæene. Og så prøv at tage beholdt hofterne lige over knæene. Så søg længden frem i overkroppen, så du strækker armene langt frem. Og lad dit hjerte og dit brystkasse smelte lidt dybere ned i måtten. En dejlig måde og en dyb skulderstræk her. Men også gode til hele vores overkrop, vores rygsøjle. Og hvis du mærker undervejs, at stillingen bliver lige lidt for intens, så har du altid muligheden til at lige trække dig lidt tilbage i din varende stilling igen. Indånding. Og udånding. Og så prøv også her til at tage den sidste dybe indånding ind igennem næsen. Og udånding. Kom langsomt tilbage. Samler begge dine knæ. Og fold dig helt små ind i din barnestilling. Så du trækker den her gang armene med tilbage. Runder lidt igennem rygsøjlen. Og lige tager en moment her. Med den her counter pose. For hele din ryg. Vi lige mærker igen, hvordan det føles lige nu i kroppen. Og når du er klar, så kommer du langsomt tilbage igen. Og den her gang finder din vej hele vejen ned med maven. Så kommer hele vejen ned. Og når du er her, så stræk din højre arm hele vejen ud til din højre side.
i samme højden af din højre skulder. Og så prøv med din venstre hånd til at sætte din venstre hånd ned i måtten, så du kan dreje hele din krop over mod til din højre side. Måske tager du din venstre ben eller fod og sætter den bag din højre ben. Måske trækker du din venstre arm med tilbage omkring din ryg. Og så prøv til at finde en åbning omkring hele den her højre skulder. Gerne på forsiden. Og hvis det går ondt, eller du mærker, at du ikke ligger alt for godt her, så kan du selv til lægge en tæppe under din højre skulder, bare så du ligger lidt blødt. Eller lidt blødere her. Og så ser jeg også her igen i dag, hvor meget du kan åbne kroppen ud til din højre side. Så kan du give dig selv tid til at langsomt komme ned i strækket. Lukker også her øjnene. Begynder igen til at trække opmærksomheden til din vejrtrækning. Starter igennem næsen. Så brug din udånding igen til at trække dybere ned i strækket. Giv mere og mere slip igen. Prøv også her til at tage den sidste dybe og lange indånding. Og udånding. Kommer langsomt hele vejen ned på maven. Trækker begge dine arme langs siden af overkroppen. Bare lige tage en moment her i den her neutrale stilling ned på maven. Måske drejer du din hoved til den ene side, så du kan slappe af i nakken. Og når du er klar, så begynder til at forberede os til vores venstre side her. Så starter med til at strække din venstre arm godt ud til din venstre side. Din højre hånd kommer ned i måtten og hjælper dig også her igen til at åbne hele din krop lidt mere ud til din venstre side. Igen, du kan placere dit højre fod bag dit venstre ben, hvis det er det, der føles godt lige nu. Du kan også tage din højre arm omkring din ryg. Og måske igen giver dig lidt ekstra støtte her med den her tæppe under din venstre skulder, hvis det er det, der føles lidt bedre. Og ellers så her start med til at lige mærke efter. Find og strækker os her igen på forsiden af den her venstre skulder. Åbning. Lukker øjnene, når du er klar. Giv dig selv også her tid igen til at blive lige præcis der, hvor du er.
Samler din vejrtrækning. Indånding og en lang og dyb udånding. Nu starter så her den sidste dybe indånding og udånding. Release. Kommer langsomt ned på maven igen. Trækker begge arme ned til hver side. Drej din hoved til den ene side. Og lige tag en moment her igen. Når du er klar igen, så sætter du begge hænder under skulderen. Kommer hele vejen op på alle 4. Og så når du er klar, så prøv lige til at strække hele kroppen en gang godt ud ind i din hundestræk. Måske bevæger du dig lidt her. Gå lidt fra den ene fod over til den anden. Forlænger dig igennem hele din rygsøjle. Gør lige præcis det, der lige føles godt her lige nu. Og når du er klar, så prøv at løfte dit højre ben. Bøjer ned ad dit højre knæ. Og så træk dit knæ hele vejen frem mod din højre underarm. Lægger dit højre underben ned. Og strækker dit venstre ben langt tilbage. Lige sætter dig lidt op i overkroppen, så du kommer godt ned i hofterne. Og så når du er klar, så kan du læne dig lidt længere fremover. Så du begynder med til at finde en god stræk omkring hele den her højre side. Omkring ballerne, hofterne. Kan du sætte til her igen, måske bruge en blok til dit hoved. Eller lægge en blok under din højre side. Lige under ballerne, så du lige giver dig lidt den her support og ikke synker for meget ned i din højre side, så hofterne bliver parallelle. Så gør igen lige præcis det igen, der giver dig den bedste support her, til at kunne blive i stilling. Så kan du bruge din vejrtrækning igen til at hjælpe dig til at blive her. Til at give mere og mere slip igen.
Og så her igen til at tage den sidste dybe og lange indånding. Og udånding. Giv slip igen. Så prøv at se her til at lige tage din tid til at komme langsomt ud af stilling igen. Løfter dig op på underarmene. Og så når du er klar, sætter hænderne tilbage ned i måtten. Og finder din vej tilbage ned ind i din hundestræk igen. Så kan det være, at det lige føles rart at lige gå lidt fra den ene fod over til den anden. Eller også her igen mærker lige, hvad der lige for dig føles godt. Før vi skifter over til den modsatte side. Og når du er klar, så løfter du derfra dit venstre ben, bøjer ned i dit knæ. Og trækker dit venstre knæ fremad ud til din venstre side af måtten. Strækker din højre ben langt tilbage. Og igen lige række lidt rundt, så du sidder godt ned i stilling. Så kan du også se her igen, sker der selv den her støtte igen. Og bruge en blok eller tæppe under din venstre hofte, under venstre vællerne. Ellers kommer lidt længere frem i overkroppen. Vigtigt er, at du ikke mærker nogen spænding omkring din venstre knæ her. Så det virkelig er den her hofteområde, du mærker. Og ellers er der altid muligheden til at løfte overkroppen lidt længere op igen. Og lige tage en moment her. Så igen giver kroppen tid og plads til at komme langsomt ned i stillingerne. Så du ikke presser det. Prøv at se her igen til at tage den sidste dybe indånding. Og en lang og dyb udånding. Måske kommer først lige op på underarmene. Og når du er klar, så begynder med til at komme hele vejen tilbage op på hænderne. Den her gang så prøv at sætte al din vægt over mod dit til venstre side, så du kan trække din højre ben med frem. Og hvis du har, så din tæppe med her, som du folder godt sammen. Lægger den cirka i midten af måtten. Og så sidder der lige ved kanten af tæppen. Vi skal komme ned i vores forbøjning.
Og der kan det nogle gange være en god idé til at lige blive løftet lidt op fra sædeknuderne af, så du har lidt lettere med til at folde fra hofterne fremover. Eller så strækker du armene godt op, og hovedlandingen kommer langsomt ned i den her siddende forbøjning. Du er også velkommen til at tage en blok under begge dine knæ, hvis du mærker det igen, at der er noget, der stråler over i knæene. Eller så bare bøjer knæene lidt her i starten, så du ikke overstrækker dine ben i dine knæ. Kommer så langt eller dybt forover, som det føles godt lige nu. Og husk igen, at det ikke handler om, hvor dybt du kan komme ned i en stilling. Det handler om, at du kan mærke en stræk i krop, der hvor du er. At du kan blive sammen med din vejrtrækning. Og med det begynder med til at give kroppen den her tid og plads igen. Så hvis du mærker, at du har brug for til at lige komme lidt længere op igen, så gør det endelig. Og så vil du mærke, at efter tid, så sker det næsten helt af sig selv, at vi kommer dybere ned i vejrstilling, uden at vi skal presse det. Indånding. Og udånding. Sidste dybe og lange indånding. Og en lang og dyb udånding. Når du er klar, så kan du herfra begynde med til at langsomt komme tilbage ud af stilling igen. Så du lige løfter hele din overkrop langsomt op igen. Fjerner din tæppe lidt ned fra måtten. Og så kommer en lille smule længere frem. Hele vejen frem mod måtten. Sætter fødderne ned i måtten. Og strækker armene langt frem foran dig. Og så prøv til at rulle igennem rygsøjlen hele vejen ned med måtten, lidt, og din hoved kommer sidst ned. Trækker begge dine knæ med op mod maven. Og måske bare lige bevæge dig lidt fra side til side. Mærker din ryg, din lænd. Gør så her lige præcis det, der lige føles godt lige nu. Når du er klar, så må du gerne åbne begge dine arme hele vejen ud til hver side. Tag dine hofter lidt længere over mod din venstre side, og så tag begge dine ben ud til din højre side, så at knæene er cirka på samme højde er navlen, og du kommer ned i den her twist omkring din rygsøjle. Det kan være, at det føles godt at lige dreje din hoved med over mod din venstre skulder, så du også her mærker den her drejning i nakken.
Og så kan du altid også her på en blok eller en tæppe, som du lægger med om dine knæ, eller under din højre ben, din knæ, hvis det ikke kommer helt ned med måtten. Ellers tager tæppen under din venstre skulder og din arm, hvis den ikke kommer hele vejen ned med gulvet. Så igen også her, prøv til at give dig selv al den support eller alt det støtte, der støtter dig op i stilling igen. Så du ligger godt. Og kan fokusere på din vejrtrækning. Prøv at se her til og med hvert udånding giver slip i hele din krop igen. Omkring bælerne, din rygsøjle, din venstre skulder og din arm. Se om du kan trække hele vejen ned i maven. Så også her den sidste dybe og lange indånding. Og udånding. Begynder med til at langsomt finde din vej hele vejen tilbage med overkrop. Rækker knæene hele vejen op på midten. Og så forbered til at komme over til den modsatte side. Så du starter med til at tage hofterne hele vejen over mod din højre side. Og tag begge dine ben, dine knæ ud over mod din venstre side. Cirka igen, så at knæene er højde med navlen. Og så om der er lidt plads til at strække din højre arm godt ud til siden igen. Drej måske dit hoved lidt med over til din højre side. Og giv dig også her igen al den her støtte i stilling igen, hvis der er brug for det i dag, med en blok eller tæppe. Så du også her igen ligger godt. Lukker øjnene, når du er klar. Prøv at give slip i hele din ansigt. Prøv igen til at med hvert udånding give mere og mere slip.
Sidste dybe og lange indånding. Og udånding. Tag dine momenter så her igen til at langsomt finde vejen tilbage igen. Og måske når du er her, lige træk begge dine ben, dine knæ, hele vejen op mod maven. Du skal lige bevæge dig lidt fra side til side. Og så lige løfter din hoved og skuldrene op. Indånding her. Og udånding. Release. Strækker benene og armene ud. Så er det faktisk tid til vores aller sidste stilling her i dag. Vores Shavasana. Så hvis du lige vil tage en ekstra trøje over, sokker på, eller lægge tæp over din krop, så er du mere end velkommen til at gøre det. Find en plads for begge dine arme, dine hænder. Åbne begge dine ben lidt ud til hver side, så du ligger godt. Lad din hoved ligge godt tilbage. Og prøv at til at give slip i hele din krop igen. Lad din vejrtrækning falde dybere ned i kroppen. Og måske kan du observere, at din maven løfter og sænker sig lidt. Det her, det er din Shavasana. Så kan du lige så langsomt begynde med til at din vejrtrækning bliver lidt dybere igen. Finder lidt bevægelse op i kroppen, i fødderne, i tæerne. Mærker begge dine hænder og fingre.
Og måske bevæger du din hoved lige lidt fra side til side. Træk opmærksomheden lidt tilbage til rummet, du ligger inde lige nu. Til omgivelserne. Til lydene omkring dig. Og når du er klar, så kommer en gang hele vejen over med din højre side og læg her. Og mens du er her, tag også lige her en moment til at lige mærke hele din krop igen. Hvordan føles det? Uden at bedømme den, kun lige til at mærke efter. Når du er klar, så kommer du langsomt hele vejen op til din siddende stilling. Og på den næste indånding begynder med til at lige strække begge dine arme hele vejen op mellem loftet. Trækker hænderne foran dit hjerte. Og brug dine momenter til at takke dig selv og din krop for din yoga-praksis her i dag. Tusind tak for i dag. Det var dejligt, at du var med i dag.